står her med Ahmed, som er flygtning fra Syrien. Og Ahmed, hvordan har du det med denne kampagne for Socialdemokratiet? Jeg synes ikke, det er rimeligt. Det er ikke fair. Det er ikke fair, at Danmark ikke kan tage ansvar for det, som de vestlige lande skal. Det er jo et stigende problem med de her, der står og flygtninge fra Syrien, blandt andet. Men tager Danmark ikke et stort nok ansvar? De tager et passende ansvar, men det skal ikke være hårdere mod flygtningene i Danmark. Jeg ser ikke nogen grund til, og det kan jeg heller ikke se, hvad det skal gøre godt for. Tak for din tid, Ahmed. Jeg står nu her med Ole Hækkerup, udlændingeordfører for Socialdemokratiet. Og Ole, hvorfor vil I gøre det sværere at være udlænding i Danmark? Jamen, det skyldes, at der kommer alt for mange udlændinge til Danmark, og de kommer bare og nasser på vores velfungerende velfærdsstat. Og altså, generelt så kommer de bare til Danmark for at få velfærdsydelser. Men er det ikke at gøre ondt værre, når man lægger pres på flygtninge, som i forvejen kommer fra et land med vanskeligheder? Det mener vi ikke, og vi er i forvejen et af de lande, som tager imod flest flygtninge. Og i øvrigt har vi i Danmark gode forhold for flygtninge. Så jeg mener ikke, at det er at gøre ondt værre, men at vi simpelthen bliver nødt til for Danmarks skyld, da vi bruger for mange penge på flygtninge, og dette vil altså gå ud over danskernes egen velfærd. Okay. Denne udmelding lyder som taget ud af Dansk Folkepartis partiprogram. Hvorfor har I lavet denne udmelding? Jamen, det er intet med Dansk Folkeparti at gøre, men vi mener ikke, at flygtninge skal komme og stjæle noget velfærd fra danskerne. Men I er godt klar over, at Dansk Folkeparti er en stærk konkurrent og har stjålet en del stemmer for jer? Som sagt er det ikke på grund af Dansk Folkeparti, men det handler om at bevare den danske velfærd. I kan jo ikke benægte, at Dansk Folkeparti er en stærk konkurrent. Vi vil hellere fokusere på vores egen politik end på de andres.